Pipetech Systems er en dansk virksomhed, som leverer rørsystemer til energisektoren med konstant fokus på energioptimering samt superoptimale løsninger i forhold til traditionelle alternativer, tænkes der altid i bedre og billigere løsninger. Dette hvad enten det drejer sig om de unikke prærørsløsninger til solfangeranlæg og fjernvarme, de unikke rørpakker til veksler og varmecentraler, eller som kundetilpassede booster og pumpestationer. Pipetech skræddersyrer pumpestationer til fjernvarmesektoren, som hjælper med at styre trykket og temperatur i ledningsnettet på de rigtige steder i ledningsnettet. Pipetech-løsninger er et rent dansk produkt, hvor vi aldrig går på kompromis med kvaliteten, og derfor er vi også certificeret efter svejsenormen EN 3834-3 samt fjernvarmestandarden EN 13941. En pumpestation kan have flere formål, hvad enten det drejer sig om områder med kuperet terræn, hvor trykzonerne skal styres, hvor behovet er, eller ved udbygning af ledningsnettet, hvor man kan holde ledningsdimensionerne nede og derved opnå minimalt varmetab. Den energibesparende shuntstation blander både det kolde returvand med det varme fremløbsvand, og dermed genbruges returvandet ude i nettet, og samtidig opretholdes et godt differenstryk i ledningsnettet. Opbygningen af Pipetech-pumpestationer sker altid som en 3D-modulering, hvor kunden undervejs kan være med i opbygningen af stationen. Dette giver vores kunder en stor tryghed, da de visuelt kan se deres produkt, inden det er produceret. Da hver komponent er tegnet på forhånd, er det yderst nemt for os at levere vores pumpestationer med fuld sporbarhed og dermed opnå CE-mærkning.